Goddag, det er Niels Poul Dreyer. Jeg vil gerne fortælle dig en historie om agrokratiet. Men først må jeg jo lige fortælle dig, hvad agrokratiet betyder. Det er jo noget med agro og krati. Vi kender jo ordene for plutokrati og kleptokrati. Det er jo en eller anden elite, der har magten, et form for rigmandsvælde. I Danmark hedder det efter min mening agrokrati, fordi at det drejer sig om, at landbruget har privilegier, godsejere får tilskud, og danskerne betaler. Men den fortælling er jo i virkeligheden ganske forfærdelig. Vi betaler til, at landbruget skal forurene i Danmark. Forurenerens betaleprincippet gælder jo ikke for landbruget. De er jo særvilkår. Så for at retfærdiggøre en sådan politik, så bliver man jo nødt til at lave en form for sammenregn af særinteresser, hvor de mødes inde på borgen, eller hvor det er, og laver lokumsaftaler. Vi skal have hjælpepakker. Hver gang det går dårligt, og det giver underskud, så skal landbruget have hjælpepakker. Så er det en bankpakke, så er det en landbrugspakke, eller så er det en tørkepakke. For de kan jo ikke løbe rundt af sig selv. Det er jo ikke konkurrencedygtige med udlandet. Og så får vi tuet ørerne fulde, at vi har verdens bedste landbrug. Vi er så stolte af vores landbrug. Det er et guldæg. Økonomien vil bryde sammen. Så har man fundet på den der fantastiske fødevareklynge til 150 milliarder kroner, eller det 180 milliarder kroner, hvor alt tælles med. Det er jo sådan, når jeg går ned i Danmarks Statistik og kigger på tallene, så udgør det primære landbrug ca. 57 milliarder kroner. Og vi eksporterer for omkring 26 milliarder kroner svin, 5% af eksporten. Så det er jo ikke særlig stort. Det er jo kun 1,5% eller 2%, der er beskæftiget i landbruget i Danmark. Det fylder meget lidt i økonomien, men det fylder jo enormt meget ude i landskabet. Men så er det jo klart, at hvis det er så en fantastisk dårlig historie, så bliver man jo nødt til at lave en dårlig historie fantastisk ved at tue ørerne fulde om, at vi har verdens bedste landbrug i Danmark. Og så må miljøet og alt muligt andet holde for. Så betaler vi til at rense vandløb op for 300 millioner kroner. Bygger svinestalde og giver godsejerne tilskud, mens naboerne må flytte eller tabe alt, hvad de har og ejer. Fordi disse landbrugsejendomme bliver jo mindre værd, hvis man bor op ad en svinefarm. Det er jo sådan, at reglerne omkring udvidelse af svinefarmen er skruet sådan sammen, at borgerne ikke har nogen chance. Det samme gælder jo kommunen. Der er jo et eksempel i Holbæk Kommune, hvor en svinefarm kunne udvide, og der sagde borgmesteren, vi har ikke mange chancer for at ændre på forholdene med de regler, vi har. Så synes jeg, det er rimeligt at stille det simple spørgsmål. Er politikerne, især de borgerlige politikere, til for deres egen skyld og deres venners skyld, eller er de til for borgernes skyld?